Samme igen. Samme måde igen, ja. Var det en kat, der var på? Han er blevet helt vildt kontant nu, når han figurerer Kasper. Mm. Jo, men... Altså, det her er også hjælp, han lærer noget. Det er Og det er jo kun i armen, og så har man forholdsvis mindre. Men vi er jo ikke derhen i, hvor vi skal vinde med armstøvning. Det kommer jo meget bedre. Ja, så er der rigeligt tid.